Astros. Jeg har svært ved at forstå, hvad hun siger, og hendes navn kan jeg slet ikke udtale. Må jeg få med? Det er virkelig et problem, jeg kan simpelthen ikke forstå hende. Det er ved at blive for meget med Karl nu. Altså, vi er nødt til at få ham væk fra rullearbejdet på en eller anden måde. Ja, så vi har så ham ud for at finde fabeldyr. Jeg elsker min gruppe. De er faktisk så søde, at de har fundet et lille job til mig. Jeg skal simpelthen ud og finde det her fabeldyr, som de har set op på 5. sal. Så jeg går ud og skal ud og finde det nu, og jeg glæder mig bare mega meget til at få det tilbage, fordi Sara hun har sagt, at hun vil virkelig gerne have det. Jeg har sgu allerede talt til, var det 7 gange i dag, Karl bare har overstiget på Astros' spor. Det begynder at blive lidt klamt. Þetta alveg farið að vera vandamál sko, ég skil ekkert af hverju hann bara eitthvað að horfa á tásurnar mínar og eitthvað og ég bara, þetta alveg smá ógislegt sko. Karl, han er lort at være i studiet sammen. Han laver aldrig noget, og han er altid forvirrende at være sammen med. Robert, Sara, hvad siger du til det? Det er jo lige fint.